den store far, men det har jo selvfølgelig givet ham lidt smag på, hvad det her kan føre til. Osama får pladsen til at trække ind til sit højre ben. Kirkeskov igen, nu løber han så lidt på indersiden af ham. Men bare bevægelsen af Kirkeskov kommer frem, det gør, at okay, der ikke er nogen, der går til ham. Igen har han plads til at trække ind til sit frygtede højre ben. Endnu et træk, og så sparker han den ind på de her 28 meter. Og hvis vi lige kigger på keeper Mikkelsen, altså han står næsten på samme tørv, som ved afslutningen i det andet minut. Det er jo det, ikke? Altså, vi kan ikke tale så meget.